Det har altid ligget i mig fra barns ben, det her med, at jeg godt har kunne lide at lave mad. Især på min mors side har det ligesom været det, der altid har samlet familien. Snakken og hyggen omkring bordet og noget af det, som vi alle sammen som mennesker er fælles omkring, det her med at spise mad. Mit navn er Rune Lund Sørensen, og jeg er udlært kok. Og lige nu befinder vi os på restauranten Herværk i Aarhus på Frederiks Allé. Fjersingerne, hvordan er de fanget? Jeg er sådan en rigtig Aarhus-dreng, født 200 meter op ad vejen herfra. Og gik i lære for 19 år siden, så har set min del af restaurationsbranchen i Aarhus igennem de 19 år. Retten i dag, jamen tanken gik på, om det skulle være noget vildt, eller det skulle være noget fisk. Fordi det er de to ting, som for os bærer sæsonen henover her. Og jeg havde håbet på, at vi kunne skaffe noget knurre herinde, men vi arbejder simpelthen på den måde, vi arbejder kun med skånsomt fanget fisk. Så hvis der ikke er noget skånsomt fanget fisk på auktionen, så er der heller ikke noget fisk på restauranten. Så bliver gæsterne glade? For mig, når der skal designes en ret, noget af det vigtigste for mig, det er, at der er noget genkendelighed i det. At der er noget, som du kan associere til, som du kender, som du forstår, som du har en idé omkring. Og det er ligesom meget, fordi når vores koncept er, som det er, når man ikke ved, hvad den næste ret er, så er det vigtigt, at maden er genkendelig. Smag er for mig det, der altid kommer først i en ny ret. Det skal smage godt. Det skal harmonere. For mig vil jeg gerne lave mad, der inspirerer. Jeg vil også gerne lave mad, som folk godt kan tage med hjem og lave. Så derfor tit de udtrykkene for mig i, når vi laver en ret, skal det ikke blive for outrært, det skal ikke blive for malerisk, det skal ikke blive for perfekt. Farverne følger sæsonen. Når der ikke er noget grønt udenfor, så er der heller ikke noget grønt på tallerkenen. Så det kunstneriske udtryk for os følger simpelthen bare du ved, det der sæsonhjul for månederne, hvor det ligesom kommer rundt. De røde varme farver, jamen de er der, når de også er udenfor. En kartoffel er ikke den samme hele sæsonen igennem. Det er derfor, at man starter med at kalde det for nye kartofler, og så senere hen på året, jamen så skal den koges mere og mere og mere. Hvis jeg ikke har haft mine bedsteforældre på begge sider, der ligesom har dyrket en masse ting, så har jeg ikke haft nogen forudsætninger for at vide, hvad der er sæson og hvad det er, der egentlig skal til. I min verden, så er mad ikke ment til at skal være ens hver gang, fordi spidskålet er aldrig ens. Der er ikke én ko, der er ens. Altså, det kan godt være, at man ikke kan smage forskel, men det er en forkert holdning at have i, at tingene skal være ens, fordi det er de ikke. Jeg føler mig, udfordret og befriet af ikke at have hele verden til mit rødrumskammer. Det er klart, det er en udfordring, men det er langt bedre at acceptere og så fortælle historien. Vores store force i at gøre det grønt og gøre det bæredygtigt, det er, at vi står til regnskab for os selv. Så involverer det jo både vindmøllestrøm, ingen mikroplast, sorterer sin skrald, alle mulige kedelige ting, som ligger bagom det her med at stå og lave mad. Men jeg tror, vores force det er, at vi personligt rigtig gerne vil det, og vil den grønne omstilling. Vi gør det ikke for andre, vi gør det ikke for at få lukket gæster ind ad døren. Vi gør det sgu for vores egen skyld og vores eget eftermæle af, at når vi går hjem fra arbejde, skal vi føle, at vi har gjort det godt. Og der er det for os, det her med ligesom at komme tilbage til at håndtere hele tingene, have respekten for tingene. Det skal jo ikke kun være for mine børn og min kone og mine venner, der kommer på besøg og står og laver mad på den her måde. Det skal ligesom være for alle. Velbekomme.